Ja, god aften. Mit navn er Thomas Kok, og jeg skal nu føre dig igennem en aftensmad, som smager helt fantastisk, og vi går i gang med det samme. Vi skal lige skifte kameravinkel. Vi starter med et par lækre bøffer i skinke. Ja, det er et par skinkebøffer. Vi tager faktisk 4 stykker. Jeg har lige lidt anrettet et par stykker med nogle gulerødder og lidt løg. Vi putter lige lidt mere løg på. Der skal godt med løg på. Så skal der peberfrugt på. En ordentlig peberfrugt. Vi tager sgu lige nogle ekstra. Og så skal der flere bøffer på. Vi elsker bøffer, så dem skal der masser af. Sådan der. Jeg håber, I kan lide maden. Den smager rigtig godt. Den skal have en 25-30 minutter i ovnen. Og så selvfølgelig lige lidt piskefløde. Det skal der også på til sidst. Sådan. Velbekomme.